Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må I gerne efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og så skal jeg svare på dagens spørgsmål, som kommer fra Daniel Richardsen, som spørger, hvad mit yndlingsspil er. Og det er nok Ocarina of Time til Nintendo. Ja, Nintendo 64, det vil være mange år siden det kom. Hvis I gerne vil have chancen for at komme med i den her serie, så skriv, eller en anden serie, så skriv ned i kommentarfeltet. Jo bedre spørgsmål, desto bedre, og så prøver jeg at vælge ud, og så kommer I med, måske. Nå, lad os komme tilbage til spillet. Vi var ved at vække en Driftblim. Så han siger, Driftblim, vågn op. Så håber vi, den kan få os ud af hulen. Drift. Og det gjorde tricket. Her kommer Driftblim. Drift. Vi gjorde det. Så Driftblim, tror du kan få os ud af den her hule? Drift. Det er rigtigt, og der er tre mennesker. Mig og tre mennesker. Drift. Er vinden for svag? Drift. Den siger, at den ikke kan nå op, hvis der er en brise ligesom den her. Vi er nødt til at have en stærkere vind for at få os ud. Hvordan har du tænkt os, at vi får fat i det herinde? Sikker på, at vi kan finde ud af noget. Vi er så tæt på at komme ud. Det er i hvert fald sikkert. Well, we finally found Drift Club. Now, if we can just get the wind to blow, we'll be able to get out of here. Jamen, ja. Så vi skal prøve at komme ud. Jeg gætter på, at nu måske, at vi skal bruge noget ild. I'm feeling a very slight breeze. But where could it be coming from? Gad vide. Okay, jeg ved, om vinden kommer herindefra. Ja. Hvis vinden bliver en lille smule stærkere, så burde den være i stand til at flyve, ikke? Det er rigtigt. Men hvis vi skal undersøge området, så kan vi ikke komme til det på grund af den her flod. Det bliver sjovt at finde en løsning på det her, gør det ikke det? Ja, selvfølgelig. Jeg har ikke forventet andet fra en god detektiv. Vi må nok hellere tale med Driftblim og Emilia og Maiko også. Jeg tror, vi skal have fat i Glalie, så skal fryse det til eller sådan noget, så vi kan komme over. Gætter på, det sådan noget, vi skal tage os. Ja, ham kan vi ikke tale med endnu, nemlig. Så vi skal bruge Driftblim, skal vi snakke på. Ved du noget om hulen Drift? Den siger, at der har været flere mennesker her på det seneste. Det må være et ret populært sted, selvom det ser ud som om, at det kun er os, der er midten om natten. Om natten i hvert fald. Ved du noget om floden her? Drift. Den siger, at den ikke kan komme forbi floden, fordi der er en hård vind. Eller en modvind. Nå, en modvind, ha? Huh? Okay. Okay. Kan du spørge? Vi har brug for en stærk vind for at flygte. Ved du noget om vinden? Kun lidt. Jeg kan føle en brise, men jeg kan... Og jeg tror, den kommer dybere inden for hulen. Rigtigt. Det burde være farligt inden i den dybere ende, ikke? Så vær endelig lidt stille og roligt. Jeg føler, der kommer en vind dybere inden for hulen. Men der er en flod i vejen, så vi kan ikke rigtig komme forbi den. Og det er et problem. Hvor bred er floden? Det ser ud som om, den ikke er mere end 16 fod. Men alligevel at hoppe over vil være rimelig svært. Jeg er mere en tænker end en atlet, siger Pikachu. Yes. Så siger hun. Vi er nødt til at få en stærk vind for at komme ud her. Kan du fortælle os noget om vinden? De fleste huler har gemte passager, og nogle gange så er der vind, der kommer igennem den derfra. Men de gemte passager kan ofte være blokeret for mange forskellige grunde. Jeg ser, så hvis vi finder en af dem, ja, så vil du måske være i stand til at komme ud. Jeg føler, at der kommer en vind fra forbi floden, men du ved ikke, hvordan du kommer forbi den. Tror du, at svømme er en dårlig idé? Selvfølgelig er det det. Du vil fryse ihjel. Flodvand er rimelig koldt. Hvad siger du? My body's getting stiff. Therefore, I do aerobics. Okay. It helps me relax and clears my head. Aha. Det er godt, Pikachu. Jeg tror, vi skal... Hey, Tim. Har du nogen idé om, hvor vi kommer over? Jeg tænker, at vi fryser floden. Vi kunne fryse den og gå over. Det vil måske virke. Det ser ud som, Glalie har fået en chance for at blive heles lidt. Så måske kan han hjælpe os. Okay, lad os gå. Så havde jeg ret i det. Så Glalie, kan du fryse stedet for os? Vi har faktisk noget, vi gerne vil spørge dig om. Undskyld at spørge dig, selvom du stadig er svag. Kan du hjælpe os lidt? Vi vil gerne komme over floden, og vi tænkte på, om du kunne fryse den med din isstråle. Wow, det er godt. Den siger, at den gør det bedste, den kan.
Okay, vi stoler på dig, Glalil. Klar. Sådan. Wow, nu er den træt. Klar. Er du okay? Oh, det må nok hellere slappe lidt af. Tusind tak, Glalil. Tag det lige stille og roligt nu. Klar. Nå, nu burde vi være i stand til at komme over. Pas på, at du ikke glider. Okay. Easy. Hvad siger han nu? Yoo-hoo! I'm the great detective Pikachu! Pikachu! Okay, Pikachu. Tim, go ahead and shout something too. It's really fun. han er sød nok. Okay, hvad har vi herinde? Her, der kommer der vind ud af det her lille hul. Åh, det er nice. Hvis vi kan slå væggen ned så, og gøre hullet større, så burde der komme en stærkere vind ud. Slå den ned? Du mener den her sten? Ja. Altså, du skal ikke fortælle mig, hvordan man gør det. Jeg ved det ikke endnu. Ej, okay. Det var ikke meningen. Det vil tage for lang tid at bruge hænderne. Lav et værktøj at gøre det med. Hvem er at lave et værktøj? Jeg ser, hvad for et slags værktøj? Måske en skovl? Vi skal komme ud her. Tror du, du vil være i stand til at finde materiale til en skovl? Det har du selvfølgelig ret i. Lad os kigge rundt. Vi kan lave en hugge, eller du nok en pickaxe, ligesom i Minecraft. Jeg ved ikke engang, hvad det hedder på dansk. En pickaxe. Tror du virkelig, vi kan lave sådan en? Du vil være overrasket. Okay, lad os se, hvad vi skal bruge. Vi kan måske finde ting, vi skal bruge i den her hule. Hvad skal vi have for at lave en pickaxe? Altså, vi skal bruge nogle dele. Vi skal bruge noget, der er spidst og hårdt. Okay, andet vi skal bruge? Ja, vi har også brug for at få et håndtag. Noget, der er lige og nemt at holde. Det burde ikke være for langt. Okay, noget, der er langt og nemt at holde. Okay, og det sidste, det er at få de to ting bundet sammen. Et reb vil være perfekt. Okay, lad os kigge efter de tre ting. Yes, et reb har jeg dog ikke set, men de to andre ting har jeg set. Så er det lige, hvor vi finder rebet. Jeg kunne forestille mig, at den er god, fordi det er sådan en... Det er jo sådan en... Okay, jeg tager alle tingene nu. Gætter på den der med en skarp sten. Den der blå sten kunne godt være en diamant eller sådan noget spøjst. Så er det kun rebet, jeg ikke lige ved, hvor vi får fat på. Men jeg kunne forestille mig, at det var i den der taske, hun har. Så hvis nu spørger hende. Har du et stykke reb? Jeg tænker på, at vi kan lave et hul i væggen, hvis vi bruger en hugge. Wow, du er rimelig god til at tænke. Det havde jeg ikke tænkt på. Jeg leder efter dele. Har du noget, der vil være, vi kunne bruge? Jeg har kun taget min camcorder med mig i dag. Måske der er noget, der er godt her rundt omkring. Okay, vi vil kigge rundt. Okay, hun har ikke noget. Okay. Giv videre, om hun har noget. Vi prøver at lave en hugge. Har du noget? Mener du ligesom en sten eller noget? Okay, vi kunne bruge et handle, og vi kunne bruge et reb. Okay, lad mig se. Hvad med mit bælte? Jeg tror, det kunne bruges i stedet for et reb. Yes. Jamen, det er så fint. Det burde virke godt. Tusind tak. Har vi så ikke alle tingene? Hey. Det er på tide, vi åbner din case notes og tænker på det her. Så lad os se, om vi kan bruge tingene her. Let's look for materials to make a pickaxe. Okay, hvad har du til os, Pikachu? Så vi har et reb i midten, det må være det, ikke? You think that's right? Så er det bare lige, hvad det er det her? En skar... Altså, jeg ville tro, det kunne være lidt grinere, hvis det kom noget ud af den her sten, hvis man brugte den. I see. Nu ser vi lige, hvad der sker, for jeg tror, det er forkert. Right? Ja, jeg tror, det er forkert. Okay, det prøver vi lige igen. Så prøver vi bare den spidser, well, fordi jeg tror, det er den... I'm afraid that's not gonna make a very good pickaxe. Det kunne være der griner, hvis man brugte den økse med blå sten i, og den så kom ud. I see. Sådan. Nice. Det burde være fint. Yes, yes. That's nice. Your pickaxe is complete. With that, we can tear down this wall. Pickaxe, hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det giver? Okay, lad os tjekke, om det virker. Ja, og husk, at du skal give billedet tilbage. Det ved jeg godt. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder på dansk? I må skrive ned i kommentarfeltet, hvad en pickaxe hedder på dansk. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Nå, lad os se, hvad der sker herovre.
Og om vi endelig kan komme ud af det sted. Oh, okay. Wow. Chillax. Wow, nice. Nu kommer der vind igennem hullet. Det ser ud som om, vi endelig var i stand til at komme ud herfra. Ja, men vi fandt ikke nogen spor omkring, hvor min far forsvandt efter. Er det sandt? Synes du ikke, det er meget mærkeligt, at ting som det her ville ske på et sted, hvor din far havde forudset det? Du mener, der er en eller anden ting, som fik Glalal til at gå på særk på den måde? Det ved jeg ikke helt sikkert, men der er ret mange mærkelige ting, som er mærkelige her. Lige meget hvad, så burde vi til at komme ud herfra. Lad os komme tilbage til der, hvor Emilia ligger. Ja! Yeah. Okay. Hvad laver han nu? Okay, det er meget griner, der kommer nogle små videoer med ham hele tiden. Åh, stakkels Pikachu. Lad os komme videre, mester. Nå, jamen så er det jo bare, om vi skal tale med Driftplume, eller... Oh, look at this. Hey, Pikachu. It's fine. What are you doing? Okay. Hurry up or it's gonna leave. Oh, sorry. Oh, what's this? Hey, finder han noget nu? Huh? What? You know, you could have just told me you wanted to get up on my shoulders. That's no fun. So, Driftplume, we're counting on you. Drift? Okay, det virker ret godt, det der ser ud til. Fedt. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Vi flygtede. Den næste dag inviterede Pikachu mig til at komme forbi caféen. Han sagde, det var et sted, hvor at man kunne chille og ved bureauet. Det hedder Hi-Hat Caféen. Høj-Hats Caféen. Pablo Milan. Han ejer den. Finally a break, huh? The coffee is great here. Hey, Pikachu. Oh, do you two work together at the agency? No. My name's Tim Goodman. I'm Harry's son. And it's, nice to meet you. So you're Tim, huh? Well, I'm Pablo. Hi. Ludicolo here is our waitress. Whoa! Come on, Ludicolo. You can't greet someone properly with coffee cups still on your head. No. Carefree waitress. Okay. So, any news about Harry? No, they still haven't found anything. Well, that's Harry. I'm sure he'll pop up unexpectedly someday. Yeah, I'm sure you're right. Here you are. Thank you, Pablo. Pikachu, need milk or sugar? Nah, no thanks. This coffee smells so good! Oh. Mhm. Drikker bare kaffe. God chillfyr. Yeah, you're right. Delicious. I know. It has the best aroma. As well as pleasant acidity, along with the bitterness and balanced body. Once you drink this, you won't be able to go to other cafes. Mm-hmm. You know, my dad loved coffee too. You're liking that way. Super. Hvad laver vi så her? Hey. Og detektivbureauet er på anden sal, lige over caféen, okay? Harry plejede at komme forbi her en masse. Hvis jeg vidste, han havde en søn, så havde jeg ikke... jeg havde ikke troet, du ville være så stor i hvert fald. Harry så rimelig ung ud. Min mor har altid kaldt ham rimelig ungdommelig. Haha, det er i hvert fald sandt. Kan vi spørge om Harry? Hvor tror du, min far er nu? Måske et sted, hvor han kan lugte aromaen fra kaffe. Du har nok ret. Han drikker nok kaffe et eller andet sted. Hvorfor? Kom du her til byen for at kigge efter ham? Ja, det gør jeg i hvert fald. Jeg ser. Jeg savner også Harry. Jeg håber, du finder ham snart. Ludicolo hjælper med at... han kan godt lide at arbejde her. Okay. Hvad siger Ludicolo? Hvis... Altså, okay. Er det en hende? Hey Tim, du skal ikke være så... ond mod damen. Pablo sagde lige, at det var en waitress, eller en tjenerinde. Åh, undskyld. Det var dejlig kaffe. Ludi! Vi skal desværre smutte, men ellers vil vi gerne få mere kaffe her.
kan vi finde ting her? Det er det Pablos piano. Han spiller ikke mere, men han lader unge musikanter performe flere gange om ugen. Nice. Har du tænkt dig at synge? Nej, bare rolig. Så bare mikrofonen og tænkte. Jeg kan vide, om der kommer sådan en sød scene, hvor der bliver spillet musik herinde. Hvem der deler af det der? Jeg prøver at finde ud af mere om de problemer, der sker med Pokémon, og jeg hører, at der er flere af dem. De blev rapporteret fra skolen eller noget. Du burde kigge på GNN Nyheder. De har altid et scoop om på et eller andet. Måske er det noget, de har ret gode ansatte. GNN, og det er det firma, som Emilia arbejder for. Kommer du ofte ned til den her café? Det gør jeg. Jeg er en stor fan af Pablos musik, men hans kaffe er også rigtig god. Det er en meget original blanding. Og på anden sal er der det detektivbureau. Det er mega mystisk. Oh. Jeg vil også spørge om Pablo. Hvad siger Pablo? Så er Pablo berømt? Ja, det er han på en måde. Menneskerne her i byen ved i hvert fald, hvem han er. Okay. Ja, vi smutter lige ud. Thanks, that was delicious. Sure. Come back soon. Well, let's head back home. Okay. Lad os komme i gang med næste... Oh, hello, Tim. Headed somewhere? More Pokemon incidents are going on. Be careful out there. Oh, okay. Thank you. Welcome, Mr. Baker. Huh. Pikachu never used to drink coffee before the accident. Nå. Den drak ikke kaffe før, vel? As I predicted, a strange incident occurred in the cave. But we didn't find any clues about my dad. That's true, but this might be worth looking into. What is it? Well, I don't know exactly. Maybe a broken vial. But why would something like that be in a cave, you know? Wait a second. Look at the shape. Doesn't it look familiar? See? You're right. The shapes are similar. If this is part of a vial, then pharmacies and hospitals might be suspect. Also, research facilities, too. Pikachu, even if we only checked hospitals, it'd take forever. Yeah, you're right. So we need to narrow it down even more. Oh, hey, Tim, can you do me a favor and mark down where Harry got into his accident? Sure. I think it was around here. This has been bothering me for a while now. Hear me out. The accident was someplace not even close to the marked areas on the map. So why does that matter? Well, try matching it up with the map of Rhyme City. Oh. Now you see what I mean? I think Harry had his accident on his way back from this place. You could be right. We should investigate this place next. Okay, så han har simpelthen fundet en ting i den der hule, som godt kunne være et eller andet noget stof nede i. Og så prøver jeg at finde ud af, hvad der er sket, fordi det virker som om, at der er noget meget mistænksomt med stedet, hvor at hans far er forsvundet. Vi tænkte, det ville være en god idé at undersøge et forskningslaboratorie ved udkanten af byen. Well, here's the key. Why don't you go ahead and hold on to that for a while? Thank you, Mr. Baker. I was a little surprised when you called up asking to borrow the car, but you found a part-time job. And as a lab assistant, pretty impressive. Well, yeah. More of an errand boy than an assistant. It's a place called PCL. Oh. PCL, huh? A well-known Pokemon research facility. Good luck with your new job. Thank you. Tim! I just finished my lunch, so I'll be outside. Hvad i alverden foregik der i baggrunden? Han er en lille ninja, ham der. Yes. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Var det Pikachu, der var ved at sjæle de søde sager igen? Ja, i hvert fald. Han var ellers så god og sød før, men med den her hastighed, tror jeg, han vil udvikle lidt af en stor mave. Hvad er PCL for noget? Kender du PCL? Selvfølgelig Pokémon Forskningslaboratoriet, ikke? De forsker i alt fra dag-til-dag gadgets og energiting til fremtiden. Okay, vi smutter. Lad os smutte.
Held og lykke med dit deltidsjob. Jeg har simpelthen ikke fortalt sandheden om, hvad vi laver. Vi går, vi går, du. Vi går. Sorry, I'm late. Vi? Where's your hat? Vi går. What's wrong with you? Come on, let's go. Vi går, du. Vi går, vi går. Hey, sorry about that. I got tangled up with some Pokemon adoring cuties. Okay, Echo. Don't tell me you confused this guy for me, did you? this Pikachu looks a lot like you. Sorry if my buddy caused you any trouble. Pika, Pika, Pika. Yeah, you could say that. Pika, Pika, Pika. Is that so? Pika. Pika, Pikachu, Pika! Pika, yeah, so I guess you two will make your dream come true. Tell your buddy to be the very best, like no one ever was. Pikachu! Ej, hvor grineren. Det er Ash's Pikachu. Pika, Pikachu! Okay, det var en fed reference, det der. I'm not sure, but... It seemed like you couldn't understand what that Pikachu was saying. Mm-mm. I just heard its Pokemon cry. So I guess it is only me you can understand. Mm-hmm. Such a mystery. Well, I guess it's off to the lab. Okay. I'd like to see if we can find another one of these vials. Right. Well, it's pretty unique. If we see one, we'll know it. Okay, så det var simpelthen Ash's Pikachu, fordi han sagde, at han skulle fortælle hans træner, at han skulle blive den bedste, som nogensinde har været. Og det er det, der er i sangen, Be the best that ever was, eller... Ej, hvor nice. So, I think we should inform the client of that. Good idea. Hello, Baker. Inspector Holiday. I'll leave you two alone. Thank you. Hey, Holiday. You make any progress? Nope. It's back to the drawing board. Harry's case remains a mystery. What about you? You got any news? Well, Harry's son, Tim, has decided to come for a visit. You don't say. Well, I hope he hasn't come here to search for his father. That's exactly why he's here. I can't have him be involved in anything dangerous, so I gave him a bit of a warning. Yeah. Best not to let an amateur get involved in this. However, he is Harry's son, so do you think he's going to listen to you? He seemed like an agreeable young man. Bob, Bob. Okay. Så vi talte med Baker og de andre om det, og før vi vidste, så var vi i en bil på vej mod Pokémon-forskningscentret. Pokémon Comprehensive Laboratory. Okay. Men før vi tager videre, så siger jeg lige tusind tak, fordi I har set med. Efter at like, fordi hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg glad. Det her det er Detective Pikachu til Nintendo 3DS, og som altid må I meget gerne skrive nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så ses vi. Hej hej!